I denne lille julekalender vil jeg gå igennem et mål, at gennemføre en challenge i det her CSGO, som er at ikke dø i en armrush kamp og vinde den. Det vil sige, at jeg skal gennem alle 16 våben, og jeg skal gøre det uden at dø. Og det vil jeg glæde mig til sammen med jer. Hej til folkens, og velkommen til den 12. 12. Det er stømbar. Halvdelen til jul. Jeg begrundet nogle computerfejl. Så der er ikke video i dag, desværre. Så derfor, så satte jeg ned. Nyd jeres peber ned. Og så han glædelig 12. december. Der er halvdelen til jul. Så derfor. Og folkens, hvis I kan lide den her serie, så giv lige et like. Del den med jeres venner, abonner. Og så vil jeg blive rigtig glad. Og den der telefon, den skal åbenbart være med i hver fucking eneste optagelse.